Goddag. Mit navn er Frank Fandorski, og i dag skal vi snakke om læderjakker. Det er sådan, at læderjakker er fine, dyre, små sager, som giver et dejligt look og får en til at se dejligt mørk ud i det. Det giver en et stramt look, og man bliver rigtig bad boy af en læderjakke. I dag skal vi snakke med lille Kasper, som for nylig har købt sin helt egen læderjakke. Og han er rigtig glad for en læderjakke, men vi skal finde ud af, hvorfor han har købt den, og hvor meget han egentlig giver for sådan en læderjakke. Prøv at følge med en gang. Det er denne vej. Goddag Kasper. Frank Fandorski. Hej. Hej. Jeg kan se, du har din nye læderjakke på. Ja. Den er rigtig flot. Må jeg spørge om noget? Hvor mange penge er det, du har givet for sådan en læderjakke? 8.000. 8.000 simpelthen. Det var mange penge for en læderjakke. Ja. Hvordan kan det være, at du vil give så mange penge for bare sådan en rigtig flot læderjakke her? Det er fordi, jeg ser godt ud inden, og jeg har fået fisset 10 gange eller sådan noget siden, ikke? Du har fået fisset 10 gange simpelthen? Ja. Hold da op. Ja. Hvordan føler du dig, når du går på gaden og har den her på? Jamen, jeg føler mig som en rocker. En rocker? Ja, men det er også alt det guitar, så det hænger lidt sammen, ikke? Men hvordan er det? Scorer man virkelig så meget med sådan en læderjakke? Ja. Det gør man? Ja. Okay. Du kunne være selv, du skulle have anskaffet med sådan en læderjakke. Ja, men den vil klage dig, om du prøver. Vil du prøve? Ej, jeg tror lige, jeg springer over. Nej, du skal prøve den. Jeg skal prøve den. Du skal prøve den. Okay, så lad mig prøve den på. Så nu prøver jeg Kaspers læderjakke, og så, så får vi hurtigt at se, om læderjakken også klæder Frank Fandorski her. Ja. Ja, den er eddermame. Ja, den sidder sgu godt, sådan en læderjakke. Ja. Og det beviser jo bare én ting. At læderjakker, de klæder alt og alle folk. Ja. Så hvis jeg var jer, så ville jeg købe en læderjakke. Nu tager jeg og bolle. Vi skal ikke ud på toilettet og bolle nu, Kasper. Ja. Fordi at man scorer simpelthen så meget. Man scorer også mænd på det. Så hvis jeg var jer, så ville jeg købe en læderjakke. Fordi det er en rigtig god ting at have. Og om lidt, der skal vi finde en, der ikke har en læderjakke. Og spørge, hvorfor personen ikke har en læderjakke. Ja, hej igen. I dag, der skal vi ligesom snakke med en pige, som ikke har en læderjakke på. Hun står lige her. Velkommen til dig i dag. Tak. Hvad var det, du hed? Karoline. Karoline. Hej, Karoline. Ja. Karoline, hvordan kan det være, at du ikke går i læderjakke ligesom alle andre? I det her tilfælde er det, fordi jeg har lædersko på, og det kan jeg bedre lide. Ej, Ja. lædersko simpelthen. Er det ægte læder, det her? Mm-hmm. Hold da op, hva'? Det er simpelthen en lædersko. Ja, det kan man jo også gå i. Ja. Yes. Lædersko, siger du. Okay. Kunne du finde på at købe en læderjakke? Det kan jeg godt. Hvis du så en rigtig fed. Jo. Hvor meget må en læderjakke koste i dit tilfælde? 2.000, 4.000. Ja, det er også en god pris for en læderjakke. De er jo så dyre. Tusind tak, fordi du vil komme i dag, Karoline. Tak. Yes. Som vi sagde før, da vi mødte Karoline, hun havde ikke læderjakke på. Nogle mennesker er jo bare kedelige. Så nu skal vi finde en person, der også har læderjakke på. Kom så. Dag med dig. Mit navn er Frank Fandorski. Hej. Jeg kan se, at du også har en læderjakke på i dag. Ja. Den ser godt ud. Det er flot. Jo. Ægte læder det hele. Ægte læder og det hele, yes. Hvordan kan det være, at du har læderjakke på? Fordi det er sådan der street, og det bliver råt, og altså bare godt ud. Som altid. Det ser godt ud, og det ser råt ud, og det er street, yes. Er det ikke Det var også det, jeg snakkede om før. At læderjakke, det giver et dejligt street look, og man kommer til at få det der black modern look, you know what I mean, and I'm talking about. Yes. Hvor meget har du givet for den her læderjakke? Omkring de 1000. Det var på udsalg nemlig. Okay, udsalg 1000 kroner. Nemlig. Det er meget billigt for en læderjakke. Ja, ikke? Yes. Ja. Ser det godt ud? Det kunne være. Ja. Ja. Yes. Det er lidt ude af noget. Men det var Karoline, og det var så alt for læderjakke. Det var ikke Karoline, du. Nej, det var Simone. Simone hed hun. Det var så alt om læderjakke, vi havde for i dag. Og du kan kigge med i vores næste afsnit af alt med læderjakkerne.
Hvis du har spørgsmål, kan du ansøge mig på Facebook, Frank Fnowski, og så kan du høre mere om mig og mine læderjakker.